og velkommen til vores lille gør det selv intro. Jeg hedder Cecilie, og jeg er den ældste, og det er Amalie, og vi er søskende. Godt. Det jeg vil vise jer i dag, det er, at hvis I kender det der med, at når man køber en billig halskæde for eksempel, så giver det trikot og pieces, altså det er jo fint nok, ikke? Men hvis man køber en i guld, så bliver det nemlig nemt bronzefarvet, og det synes jeg virkelig er grimt. Det er lidt svært at se, men den er virkelig grim. Så tænkte jeg, altså den købte jeg sidste år. Den er jo rigtig fin, og det der, og ja, nu har jeg allerede lavet det, jeg skal vise jer. Så det her, det var nemlig ofte meget bronzefarvet, og det var jeg ked af, fordi jeg brugte det næsten hver dag i skolen, indtil den blev bronzefarvet, så meget lang tid siden, det jeg brugte den sidst. Så det jeg egentlig bare gjorde, det var at altså det man skal bruge, det er en tallerken, en paptallerken, og en halskæde, og neglelak. Og de to neglelak jeg har valgt, fordi der ikke var nok en ene, der var ikke nok en anden og sådan noget, der er slet ikke noget, men det er omridset. Den ene fra Depends, 25 kroner i Matas, og den anden er fra Pieces, jeg ved ikke hvor jeg købte den, til 20 kroner der omkring. Godt. Det jeg så gjorde, det var at jeg tømte først den fra Pieces, fordi det var den billigste. 2 sekunder. Så tømte jeg den egentlig bare ned på papir. Ja, der var ikke mere tilbage, desværre. Der er ikke mere tilbage. Så. Men så tømte jeg så den, og så brugte jeg egentlig bare Pieces, eller Depends resten. Så lagde jeg min halskæde, eller det jeg ville have til sølv, ned i neglelakken, og så vendte jeg den lidt, og det gjorde nok for en halv times tid siden. Så kommer den til at se sådan her ud. Og det er jo et underligt flot resultat. Den her kæde her, den har så ikke lige gjort noget ved. Det kan være det kommer, hvis jeg får mere fedt neglelak. Og lige et tip, husk at bruge det billige neglelak, fordi at det vil være lidt ærgerligt, hvis jeg for eksempel brugte en SE, altså. Og her er der glimmer i, og man kan også godt gøre det uden glimmer. Men det billige fra Matas, for Depends og Pieces. Så go for it, and ja, nu ser jeg frem. Så. Hej, i dag vil jeg vise jer noget med nogle sten. Og det er sådan nogle granitsten her. Hvis I har sådan nogle kedelige sten, det er helt faktisk lige meget, hvad for nogen det er, så er det faktisk en god idé at farve dem, altså med noget neglelak, og det skal helst være noget billigt noget som her. Ja, fordi det er lidt ærgerligt, hvis det går ud over det her. Jeg har allerede snydt lidt på forhånd ved at lave her. Her er der en gul, og så har vi en ting her. I hvert fald, jeg kan ikke se hvad for en farve det er. Så skal det grøn og blå. Og så er det den her. Den er også rigtig god at have. Sådan en skrigefarve. Så er der også den her. Og så er en sort, jeg lige har lavet. Og så er der en blå en. Og den her, det er en min lillebror han har, men det er den her. Og det er ikke godt, hvis man tager den fra sin lillebror, så får man ballade. Ja, og så vil du fortælle lidt om tippet, altså hvor man kan gøre af den her. Og hvad var det nu, du havde planlagt? Ja, hvis jeg har sådan en helt almindelig trap, Paptallerken, ligesom det jeg har brugt. Ja, så er det en god idé at bruge noget neglelak, som man får. Vi kører totalt neglelaksten, vi har simpelthen så mange. 80 neglelak. Så vil lige vise det nu, ikke? Det der. Så vi bruger lige computer.
Det er alle vores sådan nogenlunde rimelige. Dyre. Ja, eller nye, nej. Der er en masse. Og det her, det er lige sådan rimelig herovre. Det er dem, vi bruger. Og så Jeg har faktisk lavet om på min færdigste. Så jeg har valgt at smide den her, eller bruge den her til neglelak. Og den havde jeg så under min computer før. Så og de her granitsten. fra Bornholm. Ja. Dem kan man putte her på, så det pynter rigtig meget, hvis I godt kan lide farver. Så det er virkelig fedt at have en på sit værelse. Det har jeg allerede. En på mit værelse er fyldt med farver. Og det er fedt, at de har en sort... Ej, det er Nej. vi kommer lige til at tage den der. Men hvis I kan se dem, så er det faktisk rigtig fedt at have en på sit værelse, hvis I elsker farver. Jeg skal også have dem alle mulige farver, sådan stribet. Det kan jeg også. Nå, men det er slut for i dag. Ha' det godt, og farvel. Og ved I hvad? I må virkelig gerne sige. Hej hej.